fortsætte. Jeg cykler selv, men altså, de er sindssygt mange af de cyklister, vi har i byen nu. Det var med livet som indsats, ikke? Jo. Hvad er der, Jens? Nu skal vi i skole, mand. Så jo, jeg går. Det var vildt, jeg prøvede at ringe til ham. Jeg skulle møde det senere, og så havde han sovet dårligt i natten. Så kunne jeg selv ham ud, men vi sovede jo noget. Men jeg prøvede at ringe, men jeg kunne ikke komme igennem. Har du ikke dit nummer? Jeg har ikke dit nummer. Skal jeg have det for en sikkerheds skyld? Ja, men du kan få det næste gang, og du kan ikke huske det i hovedet. Nej, jamen det er fint. Jeg bruger det jo aldrig. Nej, jamen det vil egentlig være meget rart at have det. Ja, du skal få det. Det er bare at ringe til mig. Ja, men især lige når man ved, at vi kommer ikke her til morgen. Fordi det der med at ringe og sige, kan du komme ekstra, så det kan jeg jo ikke gøre til dig. Det skal jeg jo altid gøre. Nå, det kan du godt. Du kan ringe til mig og spørge, hvad din tager med. Så bare i god tid. Ja, hvis det er god tid, ikke? Ja, det er ordentligt. Kan en rigtig god dag. Vi ses først næste uge. Det gør vi. Ja, det gør vi. Hej.